Ønsker du en holdbar opvaskemaskine med et minimalt vandforbrug, så har vi den her lækre opvaskemaskine fra Blomberg. Den bruger kun 6 liter per driftgang, hvilket er rigtig let. Den har et specielt dobbeltfiltersystem indbygget, som grundigt renser det vand, der anvendes i slutningen af vaskeprogrammet. Det gør den med henblik på lagring og anvendelse til det næste program, hvorved der faktisk kan spares hele 2 liter vand per vask. Udover det minimale vandforbrug, så får du også nogle lækre detaljer og løsninger ved den her model. Blandt andet får du tørring med turboblæser. Tørring med turboblæser er et aktivt ventilationssystem med øget luftcirkulation. Med den her teknik opnår den en bedre tørreevne. Vi kender vist også alle godt det med, at man har haft mange gæster, f.eks. juleaften, og man er nødt til at tage opvasken over to gange. Så vil man rigtig gerne kunne tømme maskinen lige når den er færdig med at vaske. Men servicen er simpelthen for varm til det. Det kommer du aldrig til at stå over for igen. Ved at bruge en blæser efterlades dit vise så afkølet, at du kan røre ved det lige når tørrecyklusen den er slut. Blombergs opvaskemaskine her har en højtindstændelig øverste kurv, som kan hæves for at give plads til gryder og fade eller bageplader i den nederste kurv, eller sænkes for at få plads til din langstillede vinglas. Normalt skal kurven være tom for, at du kan justere højden, og ofte har man fyldt den, og så finder ud af, at der ikke er plads til bagepladerne så gider man ikke til at tømme den igen for at justere den. Men med den her justerbare kurv er det altså muligt at justere kurvens højde med en meget simpel bevægelse, selv når kurven er fyldt læsset. Ofte får man ikke fyldt hele maskinen, så sætter du jo bare half Load programmet i gang i stedet for. Her behøver du altså ikke fylde maskinen helt op, før du sætter vasken i gang. Og så får du også et program, som beskytter imod glaspest. Det kan give op til 20 gange længere holdbarhed på dine glas. Derudover får du en kulfri motor på den her opvaskemaskine. Den er styret ved, ved hjælp af en bestemt pumpeteknik, som er udviklet til at give den mest effektive vask som muligt. Den har også en indbygget sikkerhed, som hedder Aquavoid Plus. Den går simpelthen ind og lukker for vandtilførelsen, hvis der er noget galt eller der opstår en lækage på slangen. Så står du altså ikke pludselig med vand i hele dit køkken. Og er der noget, du er i tvivl om, så sidder vi naturligvis klar til at hjælpe dig ved telefonen.